Stensikker FC Midtjylland sejr har jeg skrevet på mine papirer, når Midtjylland har besøg af Hobro, bundproppen Hobro, mod mestrene og førerholdet i Superligaen, altså FC Midtjylland. Må høre, om I også er enige med mig. Stensikker Midtjylland sejr? Ja, det kan næsten ikke være andet. Hobro har været rigtig dårlig den her sæson her. Jeg tror på Pusic, som har været rigtig meget vælten her på det seneste. Han får taget revanche i den her kamp, og han scorer et mål, så det vil jeg godt smide en 50'er på, at Pusic scorer. Jeg ved godt også ikke, at er det højeste, men man skal jo huske at spille det bliver alligevel. Så jeg smider alle mine 200 kroner efter en Midtjylland-sejr. Det er meget fornuftigt. Også er heller ikke alt for prangende, men jeg går så lidt imod, så jeg skærer derned en enkelt 100 mand. Men Midtjylland kommer til at køre over Hobro, de vinder med mere end en. På den her for os, hvor vi er ret sikre på, at Midtjylland snupper endnu en sejr, og Hobro bliver hængende nede på den triste plads i Superligaen.